Jeg teorier mig for det der boy-image er så cool. Hvis du er... Du har alligevel stadigvæk, tror jeg, uanset hvor sur man er på feminister, som er gået over stregen gennem tiderne. Og hvis du er en mand, så er du en mand, og så kan det være udskammet inden for en vestlig verden, for du har for bare sagt. Og du har sikkert også været militant, og du har sikkert også været voldelig, og du har sikkert for mange penge, og der er meget, der er din skyld. Og må man have ondt af dig, det er jo også lidt et, det er jo lidt et, det er jo lidt et, det er jo, det har du ikke, det er jo ikke lidt en fornærmelse eller en solken til dig jo. Hvis du så er en kvinde, der opfører dig som en mand, så er du, det er jo ikke særligt, det er jo brutalt, og det er noget, man mange bliver rigtig, rigtig sure på, og især også andre mænd og drenge. Hvis du er en pige, du er lidt sådan, du er fjollet, og du er lidt sådan, du er den der sådan forliser lidt i klasselokalet, når læreren prøver at snakke, og det er måske et eller andet med, at måske er der i virkeligheden også nogen omkring dig, hvis du er en pige, f.eks. en skolepige, så bliver lidt udtryk, om du virkelig ser forkert ud i det her tøj, eller om du er blevet for tyk eller et eller andet, så den her sådan, ahaha, det er måske lidt udtryk, men det er jo ikke noget, du sådan kan tillade dig at reagere for meget på, fordi du er en pige, og du, der er du safe, fordi du er ikke så stærk, og du skal selvfølgelig passes på, ligesom alle mennesker skal. Alle mennesker, der ikke kan forsvare sig selv, skal selvfølgelig passes på. Og så er du en pige, og det er jo også noget, som man stadigvæk selvfølgelig altid skal respektere. Ingen tvivl om det. Hvis du er en dreng, så har du lidt mere status til at skulle gå op imod noget, der er forkert, noget, der er et overgreb, noget, der er magtfuldt på en forkert måde. Der er du mere ret til, men du er stadigvæk rimelig køn, og du har du har noget, du har lidt mere sådan lighed med pigerne i din, altså du har noget æstetisk over dig, som meget fuldvoksne mænd ikke har, fordi de primært skal være magtfulde. Og hvis du så er en kvinde, som har magt, så er det jo ret meget sådan, så er stilen lagt omkring, at det dig må man gerne have, fordi at du har ikke ret meget ynde tilbage, men samtidig så er du ikke en mand, fordi en mand i kraft af sit køn selvfølgelig har mere at skulle have sagt end dig, rent sådan instinktivt, naturligt, så vil det være sådan. Så hvis du er en pige, så er du alligevel til en vis grad, jeg så tager selv ansvar for min egen rolle i det, der er ung og pige, at du er lidt irriterende, skal vi sige det på den måde, og at drengen måske er lige den tand mindre irriterende i kraft af at skulle gøre en forskel på noget som helst i verden, så er det heller ikke sikkert, at de er nær sig autoritetstro, som en pige jo stadig er forpligtet til, samtidig med, at hun godt må være fjollet, men bare ikke går stregen. Så om der er hvem, der er dygtig i skole, og så videre, det tror jeg ikke, der er nogen regler for omkring mænd eller kvinder eller drenge og piger og så videre. Men du har mere, du er mere sikker, og du kan mere tilbagelænet bare have det lidt sjovt. Det står mere på spil for mænd og drenge, men en kvinde, som sidder på en magtposition og ved, at hun ikke har ret meget tabe ved at krænke andre, hun har en enorm magt. Og det er nemmere at have en kvinde, som har magt på den måde, end en mand, som jo nødvendigvis vil kunne i kraft af sin styrke måske egentlig vil, hvis han kunne rent hypotetisk set, rent hypotetisk, naturhistorisk eller andet, vil kunne ødelægge både hende og alt det andet, hvis han rent hypotetisk set kunne. Så en dreng, han er jo stadigvæk lidt i samme status, han er jo lidt i samme kategori som pigerne, i og med han stadigvæk er mindre og måske har mere, han har måske mere mulighed for at gøre sig mere fysisk attraktiv, hvilket mænd jo ikke behøver at være, fordi de primært skal være stærke og passe på en hel verden. Så det er nemmere at bryde sig om ham, fordi han både har noget tiltrækkende plus, at han samtidig også har en mulighed for at sige sin mening, hvor kvinder lige skal passe på, at de ikke er for uartige og ufeminine. Og hvor en kvinde, en voksen, fuldvoksen kvinde, er nem at lægge for had. Og derfor har han en position, som både er meget udsat, og måske også nem at shame, men samtidig også en power i kraft af, at kunne måske forføre sin folkeskoleklasse eller et eller andet. Altså, på den måde har han en position, som
voksne mænd vil være hævet over. Til gengæld har de mere fysisk styrke til at kunne ødelægge. Og det er jo stadigvæk ikke noget, en kvinde hverken må eller skal, eller forhåbentlig heller ikke vil. Og det synes jeg jo så ikke, at der er nogen, der skal, men det er stadigvæk den meget stærke mand, der skal stå bag det hele og have ansvaret og skulle kunne tage skylden for sig. Og der tror jeg bare ikke, man er kommet særlig langt. Hvis man nogensinde er vendt tilbage til noget, der var ikke engang, så tror jeg aldrig, at det har været ret meget anderledes. Det eneste anderledes er, det er måske, at der er mange kvindelige ledere. Det er nemt at have dem. Det er svært at have en barnestjerne, en ungdomsstjerne. Der er noget sympati omkring ham, og selvfølgelig er der det. Selvfølgelig er der sympati omkring ham. Det både i kraft af hans udseende og bekræfter hans status i samfundet, og i kraft af, at man jo altid gerne vil støtte op omkring det. Og derfor tror jeg bare, det er svært, at kvindens stilling i dag er rigtig, rigtig problematisk. Det er en af forklaringerne, tror jeg. Og jeg skal, det er nok ikke hele forklaringen, men det er en meget stor del af forklaringen, tror jeg.